11 hoteller og kursuscenter i Middelfart og Fredericia har i dag taget imod 11 unge, der har været på kontanthjælp. De skal i 4 ugers praktik. Hvorfor hotellerne gør det her? Ja, det fortæller leder af Severin Konferencecenter, Tina Petersen. Jamen det har vi ud fra den simple grund, at vi rigtig gerne vil have, at der bliver uddannet nogle flere folk i branchen. Og der er sådan lidt nogle fordomme omkring den her branche, at det er helt vildt fysisk hårdt, og man arbejder på mærkelige tidspunkter, og lønnen er dårlig osv. Og dem vil vi gerne være med til at bryde. Sådan så unge mennesker også finder ud af, at det faktisk er en rigtig sjov branche at være i. Så derfor har vi sagt, at selvfølgelig vil vi gerne tage nogen i praktik. Hvad er det, I kan tilbyde de unge? Jamen, de får lov til at være her og indgår faktisk i vagtplanen som alle andre, så de får lov til at mærke på egen krop, han har sagt, hvad det vil sige, hvis man gerne vil lære som tjener, eller man gerne vil lære som kok, eller som receptionist for den sags skyld. Og samtidig så har vi forpligtet os til at give dem feedback, både hvordan de præsterer, om vi tror, at den her branche er en branche, de vil være gode i, og det er jo både konstruktiv feedback, men også positiv feedback. Så sådan, så de får et indblik i branchen, frem for hvad de enten kan se eller høre, så får de lov til at prøve det selv. Men risikerer ikke også, at det er enormt ressourcekrævende at have sådan nogle her personer, som måske har en ringe tilknytning til arbejdsmarkedet? Det kan godt være, at vi gør det, men det er jo også enormt givende. Altså for os er det jo dejligt at få lov til at forhåbentlig kan hjælpe nogle unge mennesker videre, som er kommet lidt skævt i gang på arbejdsmarkedet. Så jeg ser det egentlig kun som et plus. Lød det altså fra direktøren på Severin Konferencecenter, Tina Petersen. Hun blev interviewet af Lene Rasmussen. Og efter radiovisen på P4 her kl. 16, der besøger vi en af de unge på konferencecentret, som er startet i praktik i dag.